Vi er gået ind på lokummet, hvor vi ikke må være. Der har vi lorten. Ej, det er ulækkert. Fy foran, det er ulækkert. Nej. Det er lort. Det er bare lort. Fy. Ej, jeg kan oplyse om, at det lugter ikke super. Det er ikke lækkert. Det var ikke lækkert. Hvorfor har man skidt på gulvet i stedet for i toilettet? Vi laver lige en test. Vi tager lige noget papir over. Så åbner vi lige for at se, om der også er lort i lokummet her. Ingen lort i lokummet. Nej, kun lort her. Lort hernede. Ej, og A9. Er det et G det sidste? Der er lort der også. Kan I se det? Det er ulækkert. Fy foran, det er ulækkert. Ej, nej. Fy for helvede. Nå.